Ja, jeg tror, det fungerer nu. Ja, jeg har så lavet opgave 27, og her har vi så fået et reaktionsskema. Og det er jo så det her reaktionsskema, og det er så altså flaskegas, altså propan, der brændes af og danner carbondioxid og vand. Og så det første, jeg skal gøre, det er så at afstemme det her reaktionsskema, og vi følger selvfølgelig chokoladereglen. Så vi starter med C. Vi kan se, at der er 3C på den her side, så der skal også være 3C på den her side. Så skal vi kigge på H. Og vi har 8H på den side, vi har 2H på den side, vi sætter et 4-tal foran, så er der 8H, så stemmer de. Så mangler vi O, og nu har vi jo de her 6O og de her 4O, så det er jo 10O, og vi har kun 2O på den her side, så derfor skal vi have 5 foran. Nu er det afstemt. Og så bliver der spurgt om, det er sådan, om reaktionen den er eksoterm eller endoterm. Og jeg har valgt at sige, at det er en eksoterm reaktion, da der er noget, der bliver brændt af, og der opstår varme, altså der afgives energi. Ja, og det var så min besvarelse på den her opgave. Jeg tror ikke, der var så meget mere, jeg skulle rundt om. Nej, det var der ikke. Så ja.